Så meget stille og roligt. Og det er den her, der er den svære. Ja, for den har tyntflytende. Ja. Skal skoene nå, Kjørne? Se for meg at det blir blanding. Nej. Det må være sådan. Skal jeg ha brennende? Helt ærskilt. Ja. Det er kanskje. Men, Ja, få sat på det. ja, Det går det der. men Den ligger på toppen. den er svær. Men der er en anden metode, man kan lave. Nu har jeg selvfølgelig glemt en ske. Nej, det må man ikke gøre. Hvor man tager kaluren. Start med, selvfølgelig, igen. Så i stedet for det, så tager du så den her først. Kontrollen, lægger den ovenpå. Mer kontroll. Ja. Kontroll var ikke. Og så tager du en ske. Nu tror jeg går lige og låner en ske. Så tar du det.